tror, at svenskerne tøver. Har de set vores hold opstilling? Tror I, svenskerne er nogle krydstere? Det, ja, hvad var det, I sagde? Hvis I skal give det ja, så svenskerne hører det som et delende rone at høre. Er svenskerne nogle krydstere? Det var bedre. De tager gæmpe som hyggelig sigte. Det var et kort bund. Det ser ud til, at svenskerne har god tid. Er der nogen, der tager en sovepose med? Jeg kan vist lige nå en frokost. Og det er nok ikke et lynangreb. Der sker noget. Der er nogen, der rykker frem. Åh, from hen, satan. Og kampen er i gang. Dronningen kører an. Dronningen angriber. Svenskerne viger. Og dronningen er under fremmarsch.